kommer ned og ser galleriet og det hele. Vi skal da i gang. Gør vi det også? Det er fint galleri. Ja, der er 2. juni, der er festen af. Er der fest? Skal jeg lige fortælle dig, hvad det er? Det er nede i Algade. Skal der komme spille? Jo, selvfølgelig skal det. Der er en gave til sådan en lille musik. Du kommer ned og spiller med os. Vi ser med i galleriet. Ja! Ja! Jeg tror, vi skal have fat i The Beast her. Det er The Gimp, for dem, der har set Pulp Fiction. Vi hører så, at der er forvejning på, selvom en akustisk guitar. Ja. Så det. Men jeg tror lige, vi skal have en mere af de der sangskjulere. Den her, den er helt ned fra der, hvor lorten kommer. Jeg tror lige, vi snupper en mere dernede fra Mississippi. Det var en engang. Sådan en meget gammel amerikansk bluesmusiker. En sort fyr, som hed Sonnyland Slim. Så det der med at spille blues og sådan noget på guitar, og sådan, det er ikke særlig svært. I det hele taget at spille blues. Det er meget nemt. Du stemmer bare guitaren sådan, at den siger ligesom noget i sig selv. Og så lægger du bare fingeren på her. Og så fortæller du, hvordan du har det. Det er blues. Så det vil jeg straks gøre. Wake up, mama, turn your lamp down low. Wake up, mama, turn your lamp down low. Don't have no nerve, baby, to leave me outside your door. I love that woman, you know, more than anyone else I've seen. I love that woman.
woman more than anyone else I've seen. She treat me like a king and she looks like a doggone queen. Woke up this morning feeling round for my shoes. I knew I had the feeling I had them old walking blues. Hey baby, turn your old lamp down low. Don't have no nerve, baby, leave me outside your door. Wake up, mama, turn your lamp down low. Wake up, mama, turn your lamp down low. You don't have no nerve, baby, leave me outside your door. Yes, yes. Yeah, all right. Jeg tror, vi skal have en rigtig blues. Det kalder jeg det i hvert fald selv. En gang der spillede jeg over i København sammen med Kenneth Gudmand og Peter Thorup og Troels Jensen. Og så sad vi bagefter og fik en pilsner. Sjovt nok. Det var nok ingen, der havde gættet. Men det gjorde vi. Og så ud på natten der, så tog jeg mod til mig og sagde til de der gamle ringmestre. Jamen, glad er naiv, ikke? Kunne man ikke lave noget blues på dansk? Og så kiggede de sådan. De kiggede hen over brillerne, selvom de ingen briller havde. Og sådan Troels Jensen, han var så den, der sådan alligevel gav sig lidt, og så sagde han, altså, når bare ikke det er rigtig blues. Og så tænkte jeg, nå, det er fandme i orden, så er det afgjort. Og så tog jeg hjem, og så skrev jeg den her. Jeg synes faktisk selv, at det er en blues, ja. Jeg har fisket lige så stærke skikkerand. Jeg har fisket lige så stærke skikkerand. Så har jeg brugt penge lige så stærkt, og så er jeg taget ud over hav igen. Jeg har travlt over Nordsø i vindstyrke 9. Nu kommer de ned fra EF og siger, at det hele er forbi. Jeg har fisket lige så stærke skikkerand.
penge lige så stærkt, og så er tagen ud over hav igen. Jeg har fisket sej og kulder og tobis. Jeg har tæsket en fiskeriinspektør, og jeg har overlevet en forlis. Jeg har fisket lige så stærkt med skidekaren. Så har jeg brugt penge lige så stærkt, og så er tagen ud over hav igen. Slevsen betalrenter alle vejen. Jeg har altid klart mig selv, og mit kutter var min egen. Jeg har fisket lige så stærke skidekaren. Så har jeg brugt penge lige så stærkt, og så er tagen ud over hav igen. Tak skal jeg. Noget vældig værre. Ja. Det skal jeg. Okay. Den lille guitar frem her igen. Den lille guitar med den store lyd. Og vi skal lige en tur til Mississippi igen og have en rigtig klassiker, som simpelthen hedder Mississippi Blues.
klar over, at det var så. Ja, men så må jeg godt hoppe ned af bordene igen. Nu spiller jeg lige et par sange mere, og så skal vi så ikke have Søren og hans mænd op igen? Jo. Svend og hans mænd. God idé. God idé. Jamen, der er jo ikke nogen, der hedder Svend. Det var ikke så engang i orkester, der hed Svend og hans mænd. Det synes jeg så godt. Der var også nogen i Aarhus en gang, der kaldte sig for gratis fadøl. Det synes jeg selv var skide godt, så en kæmpe plakat uden for et værtshus. Gratis fadøl. Og de endte jo med at være ved at få tæsk hver eneste aften. Nogle bumser, der lige havde, hey, hvad fanden er I bare orkestret, mand? Skrig mere! Og sådan en retning. Så tog de her navneforandring til topløs servering. Det blev ikke bedre. Det var bare nogle andre, der fik tæsk. Nu det her med stuekoncerter og eventuelle malkemaskineforum koncerter og bryggerskoncerter og råkugle-koncert. Det er jo egentlig meget fedt. Og nu er det så, et af kriterierne her er jo egentlig uden strøm, men så det kaldes jo akustisk. Der spillede jeg så for en hel del år siden sammen med en fyr, der hedder Carsten Kjær, som ikke ham der fra fjernsynet. Men Carsten, han kommer over fra Søbylund, I ved nok. Ikke så langt fra Kølkær. Det er sådan den 10-15 km fra Ikast. Okay. Og så er det inde i de her brunkulslejre. Og der er Carsten født og opvokset, der bor han nu. Det er skide fedt. Det er jo en køretur hver det område der. Sådan dejkagtigt. Det er fedt. Det blev bare forladt da i starten af 70'erne, da det ikke kunne betale sig mere. Og det hele står der endnu og forfalder. En gravko midt i det hele, og der er ved at ruste væk. Ikke? Og et sted som midt i græsset, så kommer sådan en BP benzinstander op, sådan en metal, der kører rundt. Pludselig op ad rettet. Det er bestemt et besøg, der er også et lille museum. Så der bor Carsten, og derfra er hans verdenborg, kan man godt sige. Og Carsten, han har også det tilnavn, han bliver kaldt for Carsten Edu. Og det er så ikke fordi, sådan er særskilt Edu. Men Carsten har altid godt kunne lide akustisk musik, og også spillet akustisk musik selv. Så dengang, da vi spillede sammen, så blev det moderne med det der unplugged på MTV, så jeg kan huske det. Så skulle de jo alle sammen lige pludselig af os selv i Young og Nirvana og alle mulige, der sådan plejer at spille virkelig rock and roll med en masse elektrisk lyd, så skulle de også spille unplugged og sådan noget. Og det kan jeg huske, det stødte Carsten lidt, eller det irriterede ham lidt. Fordi det har han jo altid gjort. Det har han jo gjort siden midten af 60'erne. Siddet med sin akustisk guitar, ligesom her. Og det var der sgu ikke rigtig nogen, der havde gjort noget stort nummer ud af. Jeg var lidt træt af. Og så næste gang vi skulle spille, så kom han, nu skal jeg fandme se her. Så havde han købt sådan en kasse med 100 tomme CD'er. Og så havde han så fået lavet covers til alle de der tomme CD'er. Og så havde han dem med ud, og så ville han sælge dem under prædikatet af, at det ikke er alene unplugged, det er simpelthen unrecorded. Ekstra fint, særligt, ekstra luksus. Jeg kan nok lige så godt afsløre, at nej, det slog aldrig rigtig an. Det var der sgu trods alt ikke nogen, der var dumme nok til at få. Ja, det vil sige, at vi solgte godt nok en kasse fuld til ham der, Joachim B. Olsen. Det tæller næsten ikke, vel? Men nu kommer der i hvert fald en sang, som hedder Scars is Crying.
skies is crying. Look at the tears roll on down the street. The skies is crying. Look at the tears roll on down the street. I was looking for my baby, wondering where could she be. I saw her this morning. She was walking on down the street. I saw her this morning. She was walking on down the street. Made me feel so good till my poor heart skipped a beat. Have this feeling, my baby, she don't love me no more. I have this feeling, my baby don't love me no more. Look at the tears roll on down my door. The skies is crying. Look at the tears roll on down my door. Ja, sådan kan det gå. Nu den næste sang her, den handler om en pige, jeg kender. Ja, i en sal. Det var det. En sal, hvor de hvide senge står. Ja, det er en forfærdelig sang. Ja, det er en Jamen, den går lige ind, og det er grunden til, at de der sange fra gader og stræder, for eksempel den der, og Lille Anna, og de der... Den med anden, og den med den anden, og gå galt for. Jeg er ikke sikker på. Det kan vi ikke. Der var nogle ællinger og noget. Jo. Nej, Ja.
Ja. Nå jo, Villaen, ja. Villaen. Men de der gårdsanger-sange, de er så tårepersende, fordi at de skal virke i løbet af et halvt minut. Fordi man måtte ikke synge i gårdene. Så de havde lige indtil Panserbasser, han så kom rundt om hjørnet. Der. Så må de jo så løbe. Og så væk. Så de havde det der et helt minut til, at fruerne deroppe, de er sgu også godt døde. Og så de mødte ned, ikke? Det er derfor, de er så super komprimeret og sentimentalt. Så man kan simpelthen næsten ikke være med at tyde over i løbet af no time. Så, men det var ikke dem. Det er heldigvis en anden pige, som slet ikke er død. Lungesyge. When did you leave heaven? When did they let you go? How is everything up in heaven? I would like to know. Why did you trade heaven for these earthly things? When did you lose your halo? Baby, why did you lose your wings? Have they missed you? Or can you get back in? And if I kissed you, would it be a sin? Oh no. Baby, I'm only human. And you are so divine.